her vil jeg gerne bevise sum- og differensreglerne. For at bruge sum- og differensregler, så bliver man nødt til at have to led i en given funktion, som vi har her. Og vi har de to led her, f mærke x0 og g mærke x0. For at man kan bruge sum- og differensreglerne, så er det vigtigt at vide, at de er differentiable. Og det ordet differentiabel, det kender vi jo udmærket godt fra trin 3 i tretrinsreglen. Og det går ud på, trin 3 går ud på, at man skal finde grænseværdien. Og for at finde grænseværdien, så skriver man den altså op således, at man har f mærke af x0. Det er lige med grænseværdien af f x0 plus delta x minus f x0 delt med sådan, delt med delta x. Og det gælder jo selvfølgelig kun, når delta x går mod 0. Og det gælder på samme måde for g, som det gælder for f. Så vi skriver også lige den op for g. Herover er g mærke af x0 er lige med lim af x0 plus delta x minus g af x0. Det er så c, men der står altså x0 delt med delta x. Og nu hvor vi ligesom er kommet til trin 3, så vil jeg altså ligeledes bruge resten af tretrinsreglen for at gøre mit bevis færdigt. Og da vi allerede ligesom har funktionstilvæksten, og man ikke rigtig kan forkorte den, fordi vi jo ikke har nogen tal, der skal putte i den, så vil jeg undlade at skrive, trin 1 ned, hvor man skal finde til funktionstilvæksten. Så derfor så starter jeg direkte med trin 2. Her. Og trin 2, det gør ud på at finde sekanthældningen, som jeg har her. Og for at finde sekanthældningen, så siger man delta x, altså funktionstilvæksten, delt med, altså delta y, mener jeg, som er funktionstilvæksten, delt med delta x. Og det kan vi jo skrive herop, for som jeg sagde lige før, så har vi delta y heroppe, funktionstilvæksten. Så skriver vi, i stedet for at skrive f, så skriver vi jo h, da det er jo ligesom h, vi arbejder med, så derfor skriver jeg h, i stedet for f eller g, lige nu. H er x0 plus delta x minus h af x0. Som vi deler med, som vi gjorde før, delta x. Men vi vil jo rigtig gerne have, f og g, så det bruger vi altså i stedet for h. Så derfor så erstatter vi f og g med h's plads, som kommer til at se sådan her ud. Så vi har en f af x0 plus delta x plus g af x0 plus delta x minus f
af x0 plus g. Altså lagt til g af x0. Og det er lige vigtigt, at vi lige sætter en parentes yderligere her, da der ikke skal forstå nogle misforståelser om, at det kun er f af x0, der skal trækkes fra, men det er simpelthen er hele det her led, der skal trækkes fra. Ellers så vil det jo ikke stemme overens med h, som vi har herovre. Så skal vi lige dele det hele med delta x, så vi har det samme på den anden side af lighedstegnet. Nu skal vi gerne have det samme på begge sider af lighedstegnet. Nu vil vi så lige omskrive den, for vi kan jo godt, hvis man lige lægger mærke til her, så kan man jo se, at vi kan jo genkende det her led. For det har vi jo set før. Og vi vil rigtig gerne have det til at ligne det her oppe igen. Så det kan vi se, det er det her. Og så hvor skal vi også finde det her led, som vi kan finde hernede. Som vi finder her oppe også. Og så vil vi også gerne finde dem for G, som også er lige her. Sådan. Og G er x0. Så, og selvom det er lidt svært, at der står selvom det er lidt svært at se, at der står x0 der, så står der også x0 der, som der gør her. Og vi har delta x til at stå begge steder. Og fordi vi har en fællesnævner, så kan vi altså skrive det op lidt anderledes, så det kommer til at ligne de to, vi har heroppe. Så nu vil jeg lige gøre, så det kommer til at hedde lige med f af x0 plus delta x minus, eller man trækker f af x0 fra det. Og så man selvfølgelig lige skal dele med delta x, så vi forbliver det samme. Så siger vi plus, eller så lægger vi den til den anden funktion med g i stedet for x0 plus delta x minus, eller man trækker g af x0 fra det. Og husk at dele med delta x. Og man kunne som sagt gøre det, fordi man har en fællesnævner. Nu er vi kommet så langt. Nu kan vi ikke rigtig gøre mere ved den, så nu vil vi derfor gå videre til trin 3. Og trin 3, det var jo der, man fandt, grænseværdien. For at finde grænseværdien, man finder grænseværdien ved ligesom at finde tangentens hældning. Og ved at gøre det, så skal man bruge denne her. At nu har vi den afledte, altså h-mærke af x0, er det samme som at, altså tangentens hældning, som er lige med grænseværdien, altså kanthældningen, når delta x går mod 0. Og som man så kan se ved, at nu skal vi så finde grænseværdien. Og man kan tage, og vi tager grænseværdien af hvert led i stedet for af en samlet. Og vi kan jo genkende det her, det her kan vi genkende heroppe fra, hvor der stod, at det her, det var lige med f-mærke af x0. Så derfor så bliver den her også f-mærke af x0. Det første. Plus, og vi kan genkende denne her, og for det her, hvor den kan give mærke af x0. Så det skriver vi også her. Og nu er vi færdige. Nu har vi differentieret det. Sætning 2. Hvis funktionerne f og g er differentiable i x0, er også differensen f
minus g differentiabel i x0, og differentialkvotienten for fg er f minus g mærke x0 lige med f mærke x0 minus g mærke x0. Til det, der vil jeg anvende konstantreglen til at give et alternativt bevis for differens til sætning 2, hvor jeg skal bevise differensreglen. Så har jeg valgt at gøre sådan, at at vi har den her f minus g i x, eller i f minus g x, som jeg vil vise som f plus minus 1 gange g x. Og så det der vil jeg lige starte med at lade f minus g blive til, eller f minus gx, og det er lige med fx minus gx. Og hvis jeg så skulle differentiere det, altså det skulle være den afledte funktion, så ville det så blive til f minus g mærke x er lige med f mærke x minus g mærke x. Hvis vi så lige vender tilbage til versionen før, så den hedder med f minus g x lige med fx minus g x. Så vil jeg lige sætte den nye funktion ind heroppe, som jeg hvor jeg sagde f minus gx, den har vi her, som jeg gerne vil have, at den skulle blive til at vise den som den her. Så nu vil jeg sætte det her stykke ind i den. Så den kommer til at hedde f af x plus parentes minus 1 gange g af x. Og så bliver det så til, fordi nu differentierer vi den jo, så vil den jo blive til f minus g mærke af x, at det vil være lige med f mærke af x plus minus 1 g mærke af x. Og så fordi når man ganger minus 1 på et positivt tal her, noget negativt på positivt, så bliver det jo negativt. Så kommer der jo til at stå, at det er lige med f mærke af x minus g mærke af x. Og så har jeg simpelthen vist, at det her lille stykke, det simpelthen var det samme som det her stykke. Og det var det.